Godmorgen og velkommen til Meditation for Fred, som er første live her i november måned, som har overskriften Den nye tids spiritualitet. Så først så vil jeg lige fortælle, jeg hedder Charlotte Trolle, og jeg er transformativ healer og arbejder meget med healing ud fra samtale og ud fra at afdække, hvad vi har liggende inde i os af overbevisninger om, hvordan vi har lov til at være i verden, hvem vi har lov til at være i verden og hvad vi overhovedet kan. Den nye tids spiritualitet handler om, at der er meget opbrud i mange systemer og ting i verden for tiden, og det er der også, som jeg ser det og mærker det i spiritualiteten, og hvad spiritualitet vil sige. Og den nye tids spiritualitet handler rigtig meget om at tage sin kraft hjem, og om at tage ansvar for mange helt nye niveauer på, hvordan vi er i verden, eksisterer i verden, og vælger at opføre os med os selv og med andre. Dagens emne med fred handler rigtig meget om, at når vi kigger ud i verden, er der en del ufred lige i øjeblikket, og det skaber angst og frustration og vrede hos rigtig mange mennesker. Og det inspirerede mig til at lave den her live, hvor vi skal arbejde med at tage freden hjem og åbne for freden inden i os selv, så vi kan sende den ud. Ikke bare sige til andre, at nu skal de finde fred, men rent faktisk også sende den ud energetisk på, så vi simpelthen opper den vibration, vi kan sende freden ud med via den her session. Først så vil jeg gerne fortælle lidt om fred, snakke lidt om fred. Fred er ofte et ord, der bliver brugt i vores opvækst, i skoletiden, og også i daginstitutioner bliver brugt som noget med, kan vi nu få noget fred, og kan I nu slutte fred, som bliver sådan en påduttet ting, nu skal I holde op med det, I gør, fordi jeg vil ikke have, I gør det. Så det er en måde, fred kan ligge inde i os mennesker. Det er som en påmindelse om, at vi har opført os forkert, og nu skal vi holde op med at opføre os forkert. Så det er jo på mange måder ikke en særlig positiv forbindelse med fred. Fordi man kan sige, fred i spirituel forstand, fred kan ikke gennemtvinges. Fred kan opdyrkes, og fred kan åbnes for, og fred kan leves i. Og vi lever i en verden, der i mange tusind år har arbejdet i ufred, har arbejdet ud fra dualiteten, jeg har ret, du har ret, jeg er stærkest, derfor skal jeg bestemme. Du har gjort noget ubehageligt mod mig, så derfor så må jeg være ubehagelig tilbage mod dig. Og hele den her suppe af modsætning, af dualitet, rigtig forkert. Jeg er blevet såret, jeg må såre dig. Den ligger simpelthen så dybt i os, så det er heller ikke altid, at vores celler, at vores system overhovedet ved, hvordan det skal skabe fred, og hvad fred vil sige på det, jeg betegner som, altså ud fra den højeste sandhed, som ofte er en universel sandhed, eller en kosmisk sandhed, som vi ikke nødvendigvis har ord for, eller erfaring med her. Som de mennesker, vi er her på jord. Så
Derfor har vi mange overbevisninger liggende om, hvad fred er, og hvad fred ikke er, som har med magt at gøre, og som har med, jeg har ret at gøre, og som har, jeg skal bestemme, eller der er nogle andre, der bestemmer for meget over mig at gøre. Og det skaber hele tiden et modsætningsforhold, når vi agerer ud fra det. Så det den her meditation arbejder med, det er den meditation, vi skal ind i lige om lidt. Det er at åbne for at en større rummelighed, både inde i os selv, men også ud i verden, for dem, der er uenige med os, så vi kan begynde at lyse den energi ud. Så fred er i denne her kontekst rigtig meget at vælge at tage ansvar for sig selv og for sit eget både output i verden, men også for hvordan vi opfører os over for os selv. Skaber vi egentlig fred, eller skaber vi ufred? Og det foregår blandt andet rigtig meget i det her felt, hvor vi peger på nogle andre og siger, du gjorde noget galt mod mig. Så vi definerer os som et offer, og så giver det ofte en tilladelse til, at vi er vrede, eller at vi nærer den her indre frustration, som så ofte kan komme ud i negativitet. Ikke nødvendigvis mod det menneske, vi har følelsen mod, men måske i trafikken, eller over fra vores børn, eller over for nogle kolleger, som man begynder at bagtale. Der er mange måder, det kan komme ud på, den her ufred, i hvordan vi agerer i vores liv til daglig. Så når vi begynder at tage ansvar og begynder at sige, okay, her er noget, jeg har virkelig lyst til at brokke mig over, eller jeg har lyst til at bagtale over, eller jeg har lyst til at råbe af nogen, eller jeg føler næsten, at jeg har ret til at sætte nogen på plads på en negativ måde. Så gå ind og kigge, okay, hvordan kan jeg selv tage ansvar for det? Og slippe den ufred, det skaber inde i mig. Så jeg kan melde ud til andre mennesker på en opbyggelig måde, i stedet for en negativ og det skaber en negativ spiral. Jeg har et par teenage-døtre, og de gør det ikke hele tiden, men det er meget interessant at se, hvordan de kan få et skænderi til virkelig at køre fuldstændig op, fordi de bliver ved med at skyde skyld på hinanden og provokere hinanden. Og det her med, hvordan går man så ind som enkelt menneske, når man kan mærke, okay, det er faktisk det, jeg gør i øjeblikket. Jeg får noget til at vokse. Hvordan får jeg det til at falde igen? Hvordan trækker jeg mig? Hvordan tager jeg ansvar i, at jeg deltager i at få det her til at holde op? Så rigtig meget handler det om den der finger, der kan pege ud på andre. Den tager man lige ned. Og så mærker man ind, hvordan kan jeg være anderledes i den her situation? Så man holder op med at bruge det her med, at man synes, man er blevet uretfærdigt behandlet, eller at man har mindre værd, eller at man er ked af en situation som en begrundelse for at opføre sig dårligt, eller for at skælde ud, eller for at få andre til at have det ubehageligt. Og jeg vil gerne lige vende tilbage til det her med, at det simpelthen er så vigtigt i den her samtale, at vi husker, at det her har vi levet i århundreder, i flere tusind år har vi levet i det her. Så det ligger i vores DNA. Så vi skal ikke til at bruge det til at sige, så kan man finde fejl ved sig selv. Og jeg burde også opføre mig anderledes, eller noget som helst. Vi skal kigge på det med kærlighed. Vi skal kigge på det
med dyb medfølelse om, at det her, det har jeg ikke lært, så nu åbner jeg for at lære, hvordan jeg skaber fred. Og også jeg åbner for at hele de steder i mig, der er så såret, at de ikke kan finde fred. Og at de på en eller anden måde er nødt til at få et outlet for at vi kan finde noget ro i os selv. Så hvis vi siger, at ufred det kommer af at føle sig mindre værd, uretfærdigt behandlet, det kommer af overbevisninger om, at vi har forskellig værd, så bliver den anden side jo af fred, den højeste sandhed om fred, så meget jeg nu kan formulere den her, handler om at have indre fred med den man er, og have indre fred med det man har gjort, og have den her fornemmelse af, at vi alle er unikke, vi alle er lige, og at vi godt kan være trygge i det. Vi behøver ikke at være ens, vi behøver ikke at mene det samme, vi behøver ikke at ville bestemme over hinanden for at finde tryghed. Men at tryghed og fred, det kan komme af, at vi er åbne for at komme ud i verden med, at forskellighed er fantastisk, i stedet for forskellighed skaber disharmoni. Det håber jeg giver mening. Så jeg får lyst til, at nu går vi ind i den her meditation, som handler om din indre fred. For derefter, at vi kan transformere den til, at det er den du, udstråler mere og mere og mere. Så start du med at lukke øjnene. Træk vejret godt ned i maven. Lad skuldrene blive brede. Nakken fri. Og så forestil dig, at du sidder i dit hjerte, dit store smukke hjerte. Og herfra tager du opmærksomheden ned til dine fødder, og derfra ned i jorden. Og herfra trækker du energi fra jorden og op igennem dine fødder og ben, og op igennem din krop, hele vejen op ud på toppen af hovedet, i en kugle af lys, og så forestiller du dig, at du sidder i kuglen af lys. Tryg og beskyttet. Og så lader du kuglen af lys bevæge sig ud af rummet, du er i, ud af huset, du er i. Og op igennem himlen, ud i universet, op. Forbi stjerner, galakser, planeter, op. Indtil du kommer til kanten af universet, så lader du kuglen af lys bevæge sig ud af universet. Op igennem en serie af kraftfulde hvide lys, afbrudt af mørkere lys, op. Og så op igennem et gyldent lys, og derfra op igennem en geléagtig substans i alle regnbuens farver. Det er alle universets love, bevæger dig op igennem dem. Og så bevæger du dig op til en pink dis, som løfter dig op til en åbning, et vindue, en lem, en dør, ind til det her kraftfulde, glitrende, perlemorsfarvede lys. Du kommer ind i lyset, og kuglen af lys omkring dig forsvinder. Og du bliver et med det hvide lys.
Det skaber energi. Det er ubetinget kærlighed. Det er lyset af alt, der er. Så du bevæger dig ind og op i lyset. Og eventuelt så forestil dig, at du har at du er en heliumballon et øjeblik. En heliumballon, der uden at gøre noget for, at det bevæger sig op. Let bevæger sig op og ind i lyset. Ja, sådan der. Og så først så beder vi om at blive vist den højeste sandhed og definition og det perspektiv på fred. Hvis du vil have den, siger du ja. Og der behøver ikke at komme ord og definitioner, som du kan fortælle om senere nødvendigvis. Det vi gør, det er, at vi beder om, at den her fred bliver åbnet i alle dine celler. Så giv slip på, at det skal være noget specielt, føles på nogen måde. Men ved, at det arbejder. Tag gode dybe indåndinger, så du skaber flow og støtter healingen. Og så forestil dig, at du er lige så let som en fjer, som et dun. Og er du, som det her dun er ind over din egen krop, dit eget felt. Og så lige så stille, lige så let som et dun, lader du din bevidsthed bevæge sig ned igennem din krop. Og mærker efter, hvor er der ufred, eller hvor er der manglende fred i din krop. Og når du møder et sted, hvor der er ufred, eller manglende fred, så først så beder vi om, at det bliver fyldt med ubetinget kærlighed. Og så spørger vi om, det her sted spørger vi, hvad har du brug for? Og vær åben, sans, se, føl, hør, vid. Måske har det brug for at blive holdt. Måske har det brug for at blive lyttet til. Måske har det noget at sige. Og så fortæller du stedet, at du ser det, at du hører det. Og hvis det fortæller, at det har brug for at blive holdt, så holder du det. Hvis det fortæller, at det har brug for anerkendelse, så fortæller du, at du anerkender det. Sidder med det indtil det langsomt opløser sig.
Det kan være, at det ikke helt er klar til at opløse sig fuldstændig. Men vi kommer til nogle flere muligheder for at løsne videre i det. For nu scan videre ned igennem din krop og mærk det næste sted, hvor der er ufred eller manglende fred, uro, angst. Og så fylder du det med ubetinget kærlighed. Du kan forestille dig det som et vandfald af lys, der fylder det, fylder det, fylder det, fylder det. Og så spørger du, hvad det har brug for. Og sidder med det, til det opløses. Og hvis du ryger op i hovedet og tænker, jamen kan jeg det, og er det muligt, og det er nok svært, så anerkend, at du har alle de her tanker, men hæng dem ud på knærækken udenfor. Og så gå ned og vid, at når du beder om det, så kan det sagtens ske. Du træder til side, så at sige, så lader du skaberenergien gøre arbejde. Præcis sådan der. Og måske er der lidt flere steder, mange flere steder i din krop, som kalder på det her. Så tag dig tiden i de næste dage til at sidde og være med de steder, hvor der er ufred. Som sagt, så sidder rigtig meget ufred og rigtig meget af den gamle dualistiske tankegang omkring rigtig og forkert, god og dårlig, sidder i vores celler, i vores DNA. Så nu besøger vi det område, som handler om, hvad har du liggende fra din slægt? Af viden, af meninger, af overbevisninger om fred. Og om du overhovedet kan føle dig trygt. Og så mærk de steder i din krop, der lyser op nu, der snakker nu, der gør sig, eller gør opmærksom på sig selv nu. Alle de steder, der har med din slægt at gøre. Og så beder vi om at få først starter med at bede om at få de energibånd, der forbinder dig til din slægt. Det er rigtig meget til dem, du har kendt. Forældre, bedsteforældre, måske oldeforældre. Så beder vi om, at de bliver brudt nu. Negative energibindinger mellem jer. Det positive sker der ikke noget med. De negative bliver om at blive brudt nu, og så bliver de forbundet ind i lyset. Sådan der. Ja, rigtig godt. Og så beder vi om at blive vist
hvor meget af den ufred, eller manglende fred, eller uro, angst, vrede, du føler, slet ikke er din, men er leveret ned gennem din slægt. Og så forestil dig, at du har nogle store kurve, eller sække, eller nogle ordentlige kasser. Og så begynder du at putte i alt det, der ikke er dit. Der behøver ikke at være situationer på, eller overskrifter på, eller det kan også være en fornemmelse af, at du i virkeligheden bare tager en masse i energien og lægger ned i de her kurve og kasser. Sække. Fylder dem med alt det, du lige nu her kan mærke, det er ikke mit. Det er ikke mit, det er ikke mit. Det er ikke mit. Al den her ufred er ikke min. Al den her manglende fred, det er faktisk heller ikke min. Og giver den tilbage. Og vi giver den tilbage med kærlighed, og vi giver den tilbage med opmærksomhed. Ingen bebrejdelse, ingen vrede, ingen pegefinger. Vi giver den bare tilbage. Og siger nej tak. Måske får du billeder af nogle specifikke mennesker, der dukker op, som du giver kasserne, og måske er det fornemmelsen af, at du giver dem tilbage til hele dit slægtstræ. De kan ikke sige nej tak. Og det der sker, det er, når vi giver det tilbage på den her måde med opmærksomhed, så når de bliver klar, så tager de sig af det selv, og det kan de sagtens. Sådan der. Præcis. Og det næste lag, vi kommer til nu, det er det lag, der handler om den kollektive bevidsthed. Det handler også om tidligere liv, hvis det er noget, du bekender dig til, tror på. Men det handler om historien, der kom før os i verden, i samfundet. Og der ligger i den kollektive bevidsthed rigtig mange opfattelser af, hvad fred er og ikke er. Og rigtig mange opfattelser af, hvordan man opnår fred, hvordan man bibeholder fred. Og det er dybt viklet ind i magt også. Og ind i en dyb og usund lyst og et behov for at kontrollere, styre og kontrollere. Og mærk, hvad der sker i din krop, når vi snakker om hele det her felt. Måske spænder den op, måske lukker den sig sammen, eller får lyst til det. Måske bliver dit åndedræt lidt blokeret. Og nu beder vi om, en stor vortex bliver sat op. En vortex, en hvirvel, som arbejder mod udets retning. Og så beder vi den om at trække ud alle de kæder, der er ind i den kollektive bevidsthed, som du har forbundet dig til af negativ opfattelser af fred, mistro til fred kan bibeholdes, mistro til, at folk vil skabe fred for at manipulere. Alt, hvad der kan ligge af negative opfattelser af fred og mangelfulde forståelser af fred. Og tendenser til at skabe ufred og drama. Alle dem beder vi nu om bliver trukket ud. Og du trækker vejret. Og måske får din krop lyst til at bevæge sig mod uret.
i cirkelbevægelser at være med i den her oprydning eller udrydning. Og så lader du kroppen arbejde med. Det kan også være, at den lyst ikke kommer, at du nøjes med at sidde og trække vejret dybt, og lad det trække ud, trække ud, trække ud. Og siger, at jeg slipper alle disse negative opfattelser af fred. Negative erfaringer med fred. Mangelfulde forståelser af fred. Jeg slipper dem nu. Trækker dem ud, trækker dem ud. Og der er intet, du skal gøre andet end at trække vejret og lade healingen ske. Og jo mere vi trækker ud, trækker ud, trækker ud, jo mere lys bliver der plads til i og om dig. Så mærk lyset vokse. Det kan være, at du fornemmer lys, ser lys. Det kan også være, at du føler ro, fred. Og igen. Fortsæt med at trække vejret, trække vejret, trække vejret dybt ned på bugen. Sukke. Hjælper det hele til at slippe. Og den her øvelse er en, der er fin at gentage, for vi er jo hele tiden påvirket af den omverden, vi lever i. Så nu lader vi lige så stille hvirvlen komme til stop. Og så beder vi den om nu at trække den anden vej. Og i det ligger der dels at trække den højeste sandhed om fred ind igen. Ind og ro. Forståelse. Og det handler også om, at vi lader os forbinde til de steder i den kollektive bevidsthed, hvor der er en forståelse for fred. At fred kommer fra fred. Og fred kommer fra kærlighed og ro. Vi trækker roen ind, vi trækker freden ind. Sådan der.
Og så vil jeg gerne have, at du mærker ind nu. Hvor har du ikke fred med dig selv? Hvor har du ikke sluttet fred med dig selv? Måske har du ikke sluttet fred med dig selv de steder i dit liv, hvor du godt ved, at du opført dig uetisk, eller ikke kærligt, eller påførte nogen andre smerte ved det, du gjorde. Måske har du ikke fred med dig selv, fordi at du ikke har opnået det i livet, du synes, du skulle, eller som du ser andre kan. Og måske har du ikke fred med dig selv, fordi du synes, du burde være anderledes, burde være en anden, og burde have et andet liv. Tillad de steder at komme op til overfladen. Og her til at starte med, så det vi gør, det er, at vi holder dem, de her steder, de her bolde, der er dukket op til overfladen, poppet op. Vi holder dem. Støtter dem, anerkender, at de er der. Bed om, at de bliver fyldt med ubetinget kærlighed. Og så beder vi om at få trukket overbevisningen. Fordi jeg har begået disse fejl, eller har disse fejl. Og husk, det er jo alt sammen noget, som vores ubevidste har misforstået. Men fordi jeg har de her bobler af ufred og af steder, hvor jeg ikke har fred med mig selv, så fortjener jeg heller ikke at være i fred og have fred. Og jeg kan ikke give fred. Så lad os trække den overbevisning. Og lad os erstatte den med, fred er altid til stede i mig. Og jeg kommer fra kærlighed og fred. Hvis du vil have dem, siger du ja. Og så lad os bede skaberenergien om at vise dig, hvad det vil sige at have kærligheden og freden i dig. Og også vise dig, at det er trygt at leve uden de her selvbebrejdelser, fordi vi kan tænke, vi kan have en del af os, som tror, at hvis vi giver slip på de her, altså vi bruger de her selvbebrejdelser til, at vi ikke gør det igen. Men det er ikke sandt. At vi ikke gør ting igen, fordi at vi holder fast i at bebrejde os selv, og være vrede på os selv, og skabe ufred i os selv. Så lad os skabe og vise, at det er trygt at give slip på det. Og at du i kærlighed og fred har perfekt dømmekraft. Hvis du vil have dem, siger du ja.
Og hvis der kommer tårer, så lad dem løbe. Lad det slippe. Og her hen mod slutningen, så beder vi om at få en healing af det, af din sjæl, en healing af det i din sjæl, der er blevet ridset eller revnet eller revet i stykker, blevet bumlet af ufred, af manglende fred, af magten og misbruget og kontrollen. Vi beder om, at alle de situationer, der har skabt det, brud i din sjæl, at dem beder vi om nu bliver afskabt. Hvis du vil have det, siger du ja. Ja. Jeg ved, når vi er i det hvide lys, i den ubetingede kærlighed, når vi er i skaberenergien. Her er ikke tid. Tid eksisterer ikke. Så enhver protest, der måtte komme fra din hjerne, fra dit tænkende selv, om at kan det gå så hurtigt, og kan man virkelig det? Giv slip på den. Ja, sådan. Og så nu sidder du her, står du her, i det fineste, rene hvide lys. Og der er uendelige mængder af det hvide lys. Der er ubetinget kærlighed, der er fred, der er skabelse. Og det fosser ned over dig, ind i dig. Fylder dine celler, fylder mellemrummene mellem dine celler. Og så mærk, hvordan når det fosser ind i dig, så bevæger det sig ud i hele dit energifelt. Og derfra så bevæger det sig ud i verden. Så mærk, se, føl. Forestil dig den bevægelse. At du hele tiden bliver fyldt og er i forbindelse med freden og kærligheden. Og når du tillader den at flyde uhindret, så udstråler du den uhindret. Hele vejen rundt, 360 grader.
Og lad os koble åndedrættet på. Det kan gøre det mere håndgribeligt eller følelsesfunderet. Så forestil dig, at når du trækker vejret ind, så fylder du dig selv med lyset, freden, kærligheden, skabelsen. Hver gang du ånder ind, fylder du dig selv. Og hver gang du ånder ud, sender du det ud i verden. Ånder ind, fylder det. Lad det fylde dig, fylde dig, fylde dig, fylde dig. Ånder ud og lad det trænge ud i verden fra dig. Fyldt med din essens, som verden har brug for. Og så forestil dig nu, at vi, der ser med i dag, er alle dem, der ser meditationen fremadrettet. At vi sidder i en stor kreds. Og forener lyset. Og mærk, hvor kraftfuldt det bliver. Og så lader vi vores kreds forene sig med alle de andre kredse, der er rundt i verden, som arbejder for fred, som sender fred ud. Og lad freden fosse ud. Lad den omslutte hele jorden. Forestil dig, at den omslutter hver eneste menneske. Energien, freden, lyset. Og mærke, at vi sidder her med alle de mennesker, som også sidder for fred. Og vi sidder her i lyset sammen med alle de mennesker, vi måske er uenige med, eller vil noget helt andet ind. Og mærk, hvordan vi kan sidde her i freden sammen. Og så noter dig, hvordan det føles inde i dig lige her nu. Noter dig den følelse i dit krop, i dit system, så du kan gå tilbage til den og bruge den i dit daglige liv. Hent den frem til en daglig meditation. Tag den frem i situationer, der er trigger eller er svære. Jeg har tillid til, at når du logger ind i den her følelse, ind i freden, så begynder måder at agere i den også at åbne sig og blive der vist. Og så når du er klar, så åbner du øjnene. Tag en god dyb indånding og et godt suk. Tusind tak for at være med til den her vigtige meditation om fred.